Jeg er ved at tegne til en ny komposition, og det tegner jeg på det her manifold, som er utrolig behageligt at tegne på. Samtidig så i forhold til at tegne papir, når jeg nu sidder og tegner, så tegner jeg i den her forbindelse. Jeg har forskellige måder at tegne på selvfølgelig, men her der skal det være rimelig naturalistisk, så jeg kigger på et foto på min mobiltelefon eller min tablet, og så tegner sådan set frihånd derfra. Og når jeg så skitser op, så starter det jo ret groft, og så finjusterer jeg. Og der er det nemt på manifold her at viske de gamle linjer ud, uden at det bliver knidret og sort osv. Og når jeg har tegnet, så tegner jeg bare stregen op på bagsiden, og så kan jeg nemt overføre til akvarelpapiret, som er det rigtige papir, jeg skal have det på til sidst.